at Enhedslisten nok skal gøre, hvad der bliver sagt. Fordi ellers så bliver der jo valg, og så får vi Løkke og Kjærsgaard tilbage. Jeg gentager det gerne, så ingen skal være i tvivl. I kommer ingen vegne med trusler. I kommer aldrig til at kunne true Enhedslisten til at stemme for nedskæringer på velfærden eller forringelser for mennesker uden for arbejdsmarkedet. Aldrig. Heller ikke, hvis truslen er at udskrive folketingsvalg. Den slags bøllemetoder virker ikke på os. See